Men mit gode råd er at kaste sig ud i det. Det er ikke sikkert, det bliver en succes første gang. Men kast jer ud i det, lad eleverne få lov at gå ud og møde mennesker, og de får så meget med. Det er mod, det er selvstændighed, det er interviewteknik. Og så prøv. Hvis man skal sige lidt om, hvad de har taget med sig, for eksempel fra det her med at lave en avis, så er det for eksempel, da de skulle lave deres projektopgave, der var de jo bare, der skulle jeg overhovedet ikke sige noget om at gå ud og finde nogle spændende mennesker, der ved noget om det, I skal arbejde med. Det gjorde de bare. Det bedste ved det her forløb, det har været, at vi alle sammen har, vi har alle sammen været en del af det her. Alle, hvis man bladrer avisen igennem, står alles navne på det, og alle er en del af det, og det er rigtig fedt. Eleverne de er rigtig stolte af at have været med i nyhedsugen, og de er selvfølgelig rigtig stolte af at have vundet. Hele årgangen har leveret super flotte aviser. Men nu var det 8. B, der vandt, så derfor drager de til Berlin for vinderpenge om 2 uger. Man skal tilmelde sig konkurrencen, tænker jeg, fordi den er udfordrende. Fordi eleverne skal op og stå på tå, og de skal samarbejde for at komme i mål.